chips. Sour cream and onion chips. Men hvilken en er bedst? Ved du hvad? Det vil jeg prøve at finde ud af i dag. Jeg har nemlig købt hele 10 forskellige sour cream and onion chips. Åh ja, lad os se, hvilken en der er bedst. Chips. Masser af chips. Vi starter med den der. Det er sour cream and onion fra Taffel. Ja, til 28,95. Der er 175 gram i. Lad os bare komme i gang. Hvor er den? Den var der. Første test. Duften. Det er i hvert fald sour cream and onion. Det er en chips, som er sådan rillet i sprødhed. Rimelig god. Smag. Duft. Den her. Der kan du smage løgene. Uden tvivl. Man kan også godt smage surcremen. Sour cream. Jo, kan man ikke kalde det surcreme? Surcreme og løg. Den her. Den er ganske god. Ikke tosset. God smag. God sprødhed. Den er for 7 nissehuer ud af 10. Så skal vi prøve den her. Den kan man få i Netto. Den koster 9,25. Og der er 200 gram i. Men hvor er den? Den er lige her. Den første test er duften. Den dufter meget sur. Ikke så stor. Sprødheden. Ganske udmærket. Men smagen er... Jamen, de er sådan lidt hårde. Meget knæsende. Så smager de meget af sur creme. Ikke så meget løg. Ikke det bedste, jeg har fået. Den er for 3 nissehure. Så skal vi bruge den her for Lays. Lige den der. Ja. Den koster 22,95. Der er 185 gram i. Og så skulle det være noget helt nyt. Max! Men hvor er den? Mega crunchy! Duften. Ja, der er ikke så meget duft. Det er stadigvæk en rillet chips. Så der er masser af faste krydderi. Sprødheden. Her. Det kan godt være, at den ikke virker så sprød her, da jeg knækkede den. Men når man får den ind i munden, den knaser og springer i stykker og virkelig spreder smagen i munden. Den her, den skal have 9 nissehuer. Den er Jule Vilma. Jeg er videre. Så skal vi have den her. Den er fra Føtex, fra Salling Group. Der er 200 gram i. Den koster 9,25. Samme pris som den fra Netto. Nu smager vi. Der var den. Og Salling. Spændende at se, om det er den ene til den anden, og det er bare en anden pose. Altså, allerede her, så er jeg ved at være bange for, at det er det samme. Fordi duften er ligesom den fra nede fra Netto. Den ligner den også. Men smagen er det samme. Sprødhedstesten. Den virker sprød, men er den også? Den her, tror jeg faktisk, er den samme chips som den anden. Lad os lige se, hvor de kommer fra. De her er fuldstændig identiske. Det er den samme, der producerer dem. Så jeg tror bare, det er posen, der er forskel. Ellers er de ens. Prisen er ens. Antal gram er ens. Smagen er ens. Så den får det samme som den herovre. Så er det den her for Coop. Den koster 11,95. Der er 250 gram i. Men hvor er den? Her var den. Sådan ser den ud. Så må vi bare se, om den er bedre. Jeg kan allerede afsløre nu, at den her, den er lavet akkurat samme sted som den fra Netto og Føtex. Dejlig stor. Sprødhedstesten. Den virker meget sprød. Den her, den virker sådan meget mere smag i. Meget mere løgsmag. Surcremen, den forsvinder lidt. Men den er dejlig sprød. Den virkelig også springer i munden. Den er faktisk okay. Den får faktisk 7 nissehuer. Så er det nok ikke helt samme opskrift som Netto. Så skal vi prøve Pringles. Der er 165 gram i. Den koster hele 29,95. Så det er faktisk en af de dyreste, vi har. Så forventer jeg også, at den smager rigtig godt. Kom så, kom så! Der var den. Pringles!
duften. Jeg synes aldrig, sådan Pringles, de dufter af noget. De kender dem jo. Hov, sprødhedstesten, knak. Men de plejer noget til at være godt sprøde. Vi prøver at smage. Jeg synes ikke, Pringles smager så meget af sour cream and onion. Jeg synes, den er meget saltet, og så har den sådan meget, jeg ved ikke, om I kender det, sådan meget melet smag. Det vil sige, at man bliver meget tørstig af den. Gør man nu på stranden, så er det faktisk noget af det bedste, synes jeg. Fordi man kan lige putte låg på. Jeg kan godt trille det i sand alligevel. Den her, den får 6 næste uger til Pringles. Så skal vi prøve den her. Den er fra Rema 1000. Den koster 11,5. Der er 250 gram i. Og så er det sour cream and onion. Den ser sådan ud. Der kommer i hvert fald en rigtig god løgduft op. Hvordan er sprødheden? Ja, den virker sådan okay sprød. Den er sprød, men den springer stadigvæk i munden, som jeg synes, de skal. Smagen. Den er faktisk ikke tørket. Det er ligesom om man kan smage her, der er den faktisk også rimelig godt balanceret med løg og surcreme. Der er ikke sådan en, der siger, for meget af det ene eller for meget af det andet. Den er ganske god. Og god pris. Den får 8. Nej, videre. Så skal vi prøve den her. Den er for Lidl. Den koster 16,95. Og der er 250 gram i. Hvor er du? Snack daily. Nej, ikke hver dag. Dufttesten. Det dufter ikke toffel. Hov, det er de første, som ligner en fransk kartoffel. Kan de måske noget? Brødhedstesten. Åh, det sprang helt op i hovedet af mig. Den tror jeg, der er sprød. Lad os smage. Hopper du lige i munden, Jule? Ups. Wow. Den her, den er bare super sprød, super tynd, mega god smag. Surcreme og løg. Lige tilpas. Den her. 10 nissehuer. What? Så skal vi til at prøve den her. Ja. Det er jo ikke nogen chips som sådan, men det er en chips med sour cream og onion. Ja. Den koster 29,95. Der er kun 100 gram i. Det er ikke ret meget. Så skulle man ikke blive tyk af den, siger de. Den der! Den hedder faktisk mig. Santa Maria! Julevanden Maria! Aha! Den her. Der er i hvert fald duft af løg. Sprødhedstesten. Den kommer ud over det hele. Nå, den her, den minder meget sådan om flæskesteg. Når man spiser smagen af sour cream onion, er ganske okay. Den her, den får en 8'er. 8 nisseure fra Jule, fra Santa til Santa. Skal vi lige også prøve den der? Det er jo Kims, den kender vi alle sammen. Den koster 29,95. Der er 170 gram i. Men, hvor er du? Her er jo ikke i tvivl, hvad det er med det samme, du åbner. Sprødhedstesten. Ja. Ikke tosset, Kim. Her vil jeg faktisk sige, at man er vel tilpas. Men den rammer simpelthen ikke den anden. Den får kun 9 nissehuer. Stop lige. Flere. Ja, vi har været med alle sammen igennem. Vinderen her. At Jules sour cream and onion test er den her fra Lidl. Som ligner faktisk bare franske kartofler. Det er faktisk ikke så tosset. Og smagen er bare. Husk at like. Hov, hey, vent. Må ikke stoppe endnu. Jeg har selvfølgelig lige en ekstra med. Gutterne. Er det gutterne? Gutterne er åbenbart også med i chips battle. Og dem skal Jule da lige smage. Ups. Det er jo ikke med vilje.
Undskyld, gutterne. Jeg smager dem da alligevel. Den skulle smage af paprika og tomat. Nu er jeg ikke så meget til tomat, men paprika er okay. Den minder meget om Kims klipmix eller tv-mix, eller hvad hedder den egentlig? Du kan lige skrive den i kommentarsporet, om du ved, hvad den hedder. Jeg kan ikke lige helt huske det. Smagen er ganske god. Den slår nu stadigvæk ikke sprøde i arter. Tak fordi I så med. Så vil jeg lige rydde op. Jeg kan aldrig spise dem. Nej, jeg spiser dem ikke alle sammen. Kun tagkøbende onions. Hej.